Parma og 12 lukket til Istanbul. Og i dag derfor skal vi have Kavalagof. Det er en dejlig stor kylling med specialkrydderi. Ja. Thank you.
Og en ko på en æsel derovre. Prøv at se hunden fra satan. Og ham der, han har... Kan du se, det er alle de lastbiler, der holder dernede? Ja. Det er 12. Ja. Prøv at se lige, hvor stejl en bakke det er, du. Er løgn med 14%? Nej. Og den er... Jeg får det desart over her. Hej. Hvad så lader du mig? God hjælp. Hej. Service, du skal have mig til at komme op til dig, hvis du ikke kan se dig. Du skal ikke have mig til at komme op til dig. Hvis du ikke kan se dig. Du er der, du er der. Så, nu skal Anna have farvet hendes hår af kron, tror jeg, det var. De er i fuld gang. Så skat. Hun ligner nu sad med en hel høvding nu. Orange hår. Yeah.
Şerif Ahtiyar Arbi çalışmasıyla listemize hızlı bir giriş yapıyor ve altıncı sırada... Du får klippet hår i øret nu, han. Ja, det tror jeg. Er du tilfreds med din nye hårfarve? Hva? Det gør jeg godt. Åh, så hej til os. Yes. A new one. Det er nice. Her ser vi så den blå moské. Ja, meget imponerende, flot bygning. Jeg holder et regel så for at blive læst til fuld med dametøj. Og her holder det trokmaskinen, hvor Karsten ligger ind og sover. Og prøv at se herinde. Prøv at se ned i åbenskærmen. Lige sving det her på den hus, der skal vi også åbne.
var ikke mere op endnu. Vi er måske lidt mere. Her ser vi så det rullende køkken. Og skal vi lige gå en tur hen og kigge, hvad der er i gryderne her ved fru Holm. Hvad har vi her? Millionbøf. Og her pasta. Og kokken, som det laver det, sidder her. Og hvor er vi henne? Midt i de nordgræske bjerge. Stille og fredelig og rolig. Masser af frisk bjergluft. Ja. Ja, i dag har vi spist spaghetti. Bifstik, frite, hvidvin, choco, fromage, cappuccino, sambuca, og hvad er det, hun er galt.
siger han, nej, hvad fanden, har I bakken rejer her? Det må du grine. Okay. Hvad fanden har I bakken rejer her? Rigtig norsk rejer, fordi han tror, at det er rejer, han skal lige have. Så er det jomfruerne, han har købt her. I er så store.